New to you, new to you. And if this abandoned er så spændende på, hvor mange, mange pakker de skal hente, og pakken den er død. Højder med langt mod nord, der hvor julemanden bor, og kigger fra sin vinders jul. Der står hans kage klar til den tur. Fyldt med risikbrød,